Okay, så jeg sidder af i tradingklassen og prøver at sælge min hippo med den her. Og ja, jeg har lidt lyd på, og så går jeg bare rundt. Så kommer jeg ind på serveren, ind ad den her dør, og sker det der. Jeg ved ikke, hvordan det der er sket, men det er ret underligt. Fordi man kan se, at der ikke er nogen, der står i en chanter. Og den, nej! Og den bliver bare ved med at stå op rundt, og det er lidt underligt, synes jeg. Fordi hvis tåren stopper der. Der stopper den. Men jeg kom altså ind på støvlerne, og så begyndte den bare at sige din, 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 hele tiden. Og det synes jeg var sjovt. Og jeg havde, lad mig lige kigge, havde 1% lyd på, og så blev det bare ved med det der. Så ja, bye for den her video. Bye bye.